Trainee-uddannelsen i Coop-regi er en toårig uddannelse, hvor man er på skole 8 uger, hvor vi helt fra den første uge arbejder med at overtage nogle butikker her på Fyn. Det er de bedste elever, man har i Coop-regi, det vil sige, at man udvælger en 40-50 unge mennesker fra hele Danmark til at deltage i den her ledertrainee-uddannelse. Vi arbejder med alt fra regnskab til salg til produktkendskab. Vi er i Berlin på studietur, ser på tyske butikker. Vi er på outdoor og lærer noget omkring ledelse. Og alt det her, det bruger vi til at overtage drift af nogle butikker på Fyn. Alt det, som vi har gået og bakset med og planlagt, se forløsningen på det her i butikken, det har været fantastisk. Det er en mega tilfredshedsfølelse. Jeg synes, der har været så meget succes i alt det her. Vi har alle sammen arbejdet sammen som et team, og det er jo det, vi har bygget op på hele vejen, at vi skulle kunne eksekvere det sammen. Det, jeg egentlig mødte, det var nogle utrolig reflektive og dygtige og motiverede unge mennesker, som allerede viser, at de kan og er i gang med at gøre det, som købmandskab det handler om. Jeg synes, det er imponerende, at unge ledertrainees kan gå ind og overtage et varehus og så bare få vækst i tal. Det sker gennem god kommunikation, det sker gennem omtanke, det sker gennem eksekvering. Og så ikke mindst et rigtig godt samarbejde. Den største strategiske udfordring, vi har i Coop, det vil jeg mene til enhver tid, det handler ikke om at slås mod Salling eller mod Dagrofa eller andre. Det handler om evnen til at fastholde, tiltrække og udvikle kvalificeret arbejdskraft. Så derfor så er de unge mennesker her muligvis det bedste eksempel på det nødvendige råstof, der skal være til enhver tid i fremtiden i Coop, for at vi i det hele taget kan drive vores butik og blive ved med at udvikle den. Mine ambitioner er klart vokset, og jeg føler også, når jeg skal hjem med min egen butik nu her, så nogle af de ting, vi har arbejdet med i den her butik og ligesom skabt resultater med, det er også noget, jeg skal tage med hjem. Jamen, jeg skal ud og have ansvaret for en eller anden afdeling i en butik, altså noget salgslederansvar. Så har jeg også bedt om, at det sted, jeg skal komme hen, kunne jeg godt tænke mig at komme på Coop souschef aspirantforløb. Altså, jeg har jo lige fra starten sagt, at jeg skulle være uddeler i min egen brus, og det holder jeg stadigvæk fast ved, så jeg satser bare på at køre showet, altså på et tidspunkt, så får jeg min egen butik.